Ja, jeg hedder Knud Jakobsen. Formand for retten på vangen. Og hvis I ser mange videoer, så gå ind på YouTube og skriv Folkets Ret. Der er 66 videoer. Jeg er en bitter mand. Hvorfor er jeg det? Jo, for jeg har kæmpet siden 1975, og jeg har kæmpet ærligt med et formål, at hjælpe danskere, når de kommer i klemme i systemet. I 75 kæmpede jeg, og der havde vi en justitsminister, der hed Orla Møller. Han hjalp mig, for han sagde, Knud, det du har og kæmper for, det vil jeg godt støtte. Han hjalp mig. Nej, han hjalp ikke mig. Han hjalp danske borgere med at få de love igennem, som jeg vil have igennem. Blandt andet gældsanerings, fredningsreglen, dyreværnsloven og mange andre love fik jeg også kørt igennem. Det er den dag i dag fremme. Og det er jeg stolt af, for de hjælper trods alt mange mennesker. De blev ikke, som jeg vil have, men de blev der tæt på. Nu har jeg kæmpet, ja, vi kører i 47 år. Og hvad sker der? Der bliver ved med at komme problemer og problemer. Vi kan se statsministeren, og vi kan tage Lars Ulykker, vi kan tage Helle Thorning-Schmidt, vi kan tage Mette Frederiksen. De kommer ind uden at foretage sig noget som helst. De kører videre med ting, som der ikke skal være. Vi kan se 24 ministerier. Det er det eneste land i verden, der har så mange. Vi kan tage Tyskland, de har 15. Men Schweiz, der vi kan efterligne, de har 6 minister. Alle vil de true at køre ministerbiler og tage de 179 renavlede psykopater. Og hvad jeg snakker om, det er folketingspolitikum. Mens jeg sidder her, har de ferie i 6 måneder. Hvad ligner dette? Og hvad laver de? De ved ikke, hvad de selv laver. De har købt fly, og de har købt tog. Der er intet af det, der dur. Og det har de har sat vores børn, og børnebørn, og børnebørn. Jeg ved ikke, hvor mange generationer vi skal tilbage, for at have en lille smule mulighed for at betale det. For vi er oppe i mange 100 milliarder kroner til fly, der ikke kan flyve, og tog ikke kan køre. De køber ind uden tanke for, hvad det gør. De laver love. Det er helt hen i hver deres love. Jeg vil komme med nogle videoer nu på stribe, for det kan ikke passe, at jeg alene mand sammen med min kone skal kæmpe. Det er lige meget, om det er lørdag eller søndag, så kommer der folk, og jeg kan næsten bare lade. Jeg kender næsten alle restlokaler i Danmark. De fleste steder har jeg været ind i. For at hjælpe folk, der bliver snydt og bedraget, at det skal ikke være sådan. Jeg vil kæmpe videre, men jeg kan ikke lade være. Men I kan også godt komme frem og vise jer det, for nu er I da godt klar over, at det, der foregår i Danmark, er ting af love, der ikke må. Men jeg har det jo sådan, når jeg finder ud af, hvad der nu kan, så løser jeg problemet, og når jeg finder ud af, hvem der har lavet de falske papirer, der er lavet selv, så fylder jeg det op. For de skal ikke have lov til det. Mette Frederiksen. Statsminister for Socialdemokratiet. Som der hedder sig, at det skulle være en arbejderregering. Det findes ikke. For at gå ind i Socialdemokratiet og se på det, så skal man lede længe. Jeg tror ikke, man finder en derinde, der har en arbejdssæde. Eller der er en arbejder. Nej, de har ikke fået nogen lønsedler. For de har ikke lavet noget, men de får masser af penge. Mette Frederiksen, nu fortsætter du med dine kollegaer, Helle Thorning-Schmidt. Hun gav engang 6,3 milliarder kroner om året, for den pressen ikke skulle have lov til at være til. Nu ser vi, at du forråder dine egne sygeplejerskerne. Det er jo en arbejderregering, men I arbejder ikke for dem. Nu forråder du. Du tvang dem til at godkende den løn, som de ikke vil godkende. Mette Frederiksen, du er psykopat. Men du leder også en psykopatisk regering. I skulle skamme, jeg skulle. Tag nu for eksempel og se, at der siger du også, at der ikke er nogen penge til sygeplejersker, for de har ingen penge. I har masser af penge, men I bruger dem til alle sammen. Fordi de øverste, de skal have millionlønninger, så der er ingen faste. Det er jo ikke unormalt at se journalister, der har brugt, ja ikke journalister, også andre, der har flere millioner
i løn om året. Der er masser af penge. Alene de 6,3 milliarder, de vil hjælpe kolossalt. Og det er også ulovligt, det du gør det, Mette Frederiksen. Jeg vil lige sige, hvad gør du, der er lovligt? Der kommer meget mere om dine forbrydelser, og der er mange, Mette Frederiksen. Men det er jo ikke dig, der gør det, for du bliver styret bagved. Og hvordan kan de styre dig? Jo, fordi min angående Mink-sagen, den er jo til at falde over. Og hvis du ikke opfører det ordentligt, så får du Mink-sagen, og der får du en rigsretssag på halsen, og det ved du godt. For det, du laver der, det hører en skandale til. Men det tager vi en særlig afsnit om, for der er meget om dette. Jo, alene de 6,3 millioner kan du smide ud til sygeplejerskerne, og der kommer masser, jeg kan finde masser af milliarder. Alene alle de folketingsmedlemmer, der er derinde. 70% skal bare ikke være derinde, for der er ikke brug for dem. Vi kan bare se ham her, han sidder selv og siger, jamen, da jeg var derinde, der var der ikke noget at lave. Jeg sad bare og kede mig på en væg. Nu fik jeg en job ved siden af, som direktør for hjemmeværende. Så har jeg da lidt at lave. De har intet at lave. Og så er en, der kun ser i 6 måneder om året. Så helt, den ene skal efter den anden vælter frem. Men nu er der ikke... Alt håb er ikke ude. For jeg sad i aften og så TV, og lige pludselig så kom der en halter frem. Henrik Autrup, ny ansvarshavende chefredaktør for Ekstra Bladet. Prøv at se her. En person, der vil noget og kan noget, og han er ikke bange for at tage fat i det. En virkelig stykke mandfolk. Han var på Adler, og der kom han galt et sted hen. Men han har sine egne meninger, og jeg satte op til ham. For min så på Adler støttede jeg ham tit, og jeg støtter ham også nu. Han sagde, der skal ske noget i Danmark, for det kan ikke blive ved med at køre, som det var. De andre var efter ham, ja, men så skal vi til at lave om. Ja, sagde han, det var nødvendigt. Henrik, jeg har sendt dig et brev, og vi skal nok prøve os sammen, for der skal ændres meget i Danmark, hvor det ikke er blandt. Ja, her ser jeg en mand, Bøje Nielsen, en byggemetador. Han byggede mere end Christian den 4. byggede, og det var godt, det han lavede. En respekteret mand, men han fandt ud af, at han betalte så store afgifter til banker og renter, så han finansierede store dele af bankverdenen. Det ville han ikke være med til. Og så gjorde han oprør imod banksystemet. Han var ikke klar over, at bankerne de styrede hele Danmark. De nægtede ham gæld. De nægtede ham kredit. Gæld havde han ikke, for han havde store værdier. Og så gik de til ham. Og så for åbne skærm blev han slettet. Og de hentede alle hans værdier hjem, nægtede ham af gæld. Han kunne ikke starte noget som helst op. Han blev slagtet for åbent skærm. Det var den mest uhyggeligste skandale, jeg så. Det var videoer, tv-udsendelser hver eneste aften. Det var vildt at se, hvordan det skete. Det var bankerne, der viste deres kolossale magt. Og hvem er det, der står bag bankerne? Det er frimurerne. For at finde en bank, hvor der ikke er styret frimur. Det kan I ikke. De har sat sig på magten i Danmark. Og hvem er frimurerne? Det er den mest uhederligste og modbydeligste organisation, der findes. Den er hemmelig. Og hvorfor er det hemmelig? Ja, for hvis det kommer frem af, hvad frimurerne de laver og står bagved, så vil Danmarks borgere begynde at råbe op. De slagter folk for åbent skærm. Og deres forbrydelser har ingen grænser. Vi har set, nu så vi det, det gik med Bøje Nielsen. Prøv at se en mand. De slagte ham for 3 milliarder kroner i 75 og 76 og deroppe. Han kom til mig og skulle have hjælp. Og hans mand satte sig i sofaen ved siden af mig. Der sad i den sofa Danmarks rigeste mand og jeg som Danmarks fattigste. Og jeg forsøgte at fortælle ham det, så sagde han, jeg fatter det ikke, sagde. Og så tog han en halv flaske whisky og drak fisk, og så sad og kiggede på ham. Og så sagde han, de har slagte mig, Knud. Kan vi hjælpes lidt af? Jeg forsøgte at hjælpe ham. Jeg så, at han kom og lånte en bil af mig, selvom han havde 20 biler og flyvemaskiner og ej alt. Det hentede alt for ham. Så skulle de fodretten, og da han kom hjem fra fodretten, holdt han ud i gården, og jeg gik ud til tætter. Og så stod han og frøs og sagde, hvad er der sket? Nu er jeg klædt af, Knud. De har tog min pelsfrakke på, for den skulle med i boet. Han gik ind og frøs, og vi satte os ind i sofaen igen, og han fik en lovisk igen, vi sad og snakkede om det.
og jeg kunne se en mand, de havde slagtet for åben skærm. Det er danske banker, som der sidder på den danske magt, styret af verdens farligste organisation, frimurerne. Men jeg vil nu fortælle mere om det, for nu kommer vi hen til vores statsminister, de går ind. For de går, vi skifter statsminister, og til slet nu. Der sker intet, for de sidder ind og værner om frimurerne. Og den sag, der nu kommer senere på, der ser vi også, hvordan frimurerne har siddet på magten. Prøv nu lige en gang at gå ind og se på det billede der. Gå ind og støtte os lidt, for vi har virkelig brug for at få lidt opbakning. Men vi kommer frem, og det går godt med os. Prøv en gang at se på det. Vi kæmper videre. Tak.